Hej, jeg hedder Tom. Jeg kommer fra Enemo.dk. I dag vil jeg gerne præsentere denne opvaskemaskine fra tyske Siemens. Den hedder SN65T052SK. Og som I kan se, så er fronten ikke særlig pæn, men det er simpelthen fordi, at det er en integrerbar opvasker, hvilket betyder, at du skal sætte en køkkenlåg på for at integrere den i køkkenet. Energimærkningen på den, det er NGA minus 20%, hvilket betyder, at den er 20% bedre end normal NG-klasse A. Udover det, jamen, så har den et lydniveau helt ned på 42 decibel, og så har den faktisk også et natteprogram, der gør, at du kan få lydniveauet helt ned på 39 decibel, og det er faktisk noget af det allermest lydsvage på hele markedet. Hvis vi kigger på betjeningen, så har den 5 programmer. Programmet, de styrer sig herovre, den har en resttidsindikator, der viser, hvor lang tid der er tilbage i programmet her. Inden selve opvaskeren, så er der plads til 13 kuverter. Den har den klassiske bestikkurve, som man kan slide frem og tilbage. Der er tallerkenrække bagved, som du kan lægge ned, hvis du skal have ekstra plads til gryder, potter og pander. Der er en vinglasholder her, man kan justere. Plads til nogle store knive. Oppe i toppen her, jamen den har vi en justerbar hylde, som man kan sænke og hæve alt efter behov. Sidst men ikke mindst, så har den en lille feature, der hedder InfoLight. InfoLight, det er, hvor den skyder et rødt lys ud af bunden af den, ned i dit gulv, der indikerer, at den kører. Når den så er færdig med at køre, jamen, så stopper den lyset, og så kan du på lang afstand se, at den er færdig. Alt i alt, super lydsvag og energivenlig opvaskemaskine fra tyske Siemens. Har du spørgsmål til produktet, eller for den sags skyld andre produkter, jamen, så er du velkommen til at kontakte mig eller min kollega på enemo.dk.